alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her video. Jeg sidder nu i en bil, fordi jeg er på vej til Ystad sammen med Sara. Hej. Og vi skal til Ystad i en dag. Vi skal bare overnatte i dag, og så skal vi spise og bare slappe af og hygge os. Og så skal vi hjem igen i morgen. Så det bliver mega dejligt, og lige få lidt kvalitet med guiden. Så ja, vi er... Hvor langt er vi? Vi er der om en halv time, eller ja, ja. Og så skal vi bare tjekke ind og slappe mega meget af og bare hygge os. Så det er i hvert fald det, der kommer til at ske. Og så kan I jo bare filme og se, hvad vi kommer til at lave. I love you, you love me, you know that. I feel that, I want you, you want me. You feel that, I know that. I want you, you want me. You feel that, I know that. Dance floor, I wanna go to the father's direction. Wait a soon to feel like I'm this along with the young. To feel like I love so long. I don't wanna feel like this. No more, no more, no more. You know that, I feel that. I want you, you want me. You feel that, I know that. I want you, you want me. You feel that, I know that. Vi er nu kommet tilbage for at spise. Og vi er fuldstændig færdige. Vi har seriøst spist altså sådan psycho meget. Altså vi har fået 3-retters menu, og det var mega lækkert, men mig og Sara har lidt en sådan, hvad kalder man det, en svaghed for mad. Så vi spiser indtil der ikke er mere, så det resulterer i, at vi sådan, altså seriøst ligger i vores seng lige nu og sådan ikke nærmest kan røre os. Så vi planlagt alt muligt, men vi skulle sådan ned i spagen her. Og det er ansigtsmaske, altså film, ja, og slik. Altså det er alt lort i slik. Så vi kan ingenting. Vi ligger sådan, vi snakker nærmest en gang med hinanden. Vi er sådan helt det er så yngligt. Ej, det er virkelig yngligt. Det var sygt lækkert mad. Og jeg glæder mig alligevel til morgenmaden i morgen, fordi jeg ved, den er mega lækker. Men jeg er virkelig også glad for det første af morgen, jeg skal have noget mad for. Shit. Altså, jeg er mega med. Og nu tror jeg faktisk snart, jeg har også blivet snottet. Så det er fint, ikke? Jeg vil snart ud og rense mit ansigt. Jeg gider faktisk ikke noget makeup på længere. Så ved I det. Og så tror jeg faktisk bare... Hvad gider du lave nu? Jeg gider sove. Så gider vi godt sove. Og så i morgen skal vi bare op og have mega lækker morgenmad. Yuhuuu! Og så skal vi bare i Spanien. Du kan bare se, hvor meget vi tænker på mad. Jamen, det er sådan sygt. Vores liv, det er sådan mad. Ja. Og andre ting. Og så skal vi bare chill i morgen. Og så skal vi hjem. Så har vi lige en 5 timers køretur foran os. Juhu! Så det er bare planen. Så tror jeg, vi hopper i seng. Ja. Godnat. Good morning. Det er nu dag 2. Og vi har været vågen i, hvad, 40 minutter eller sådan noget. Sammen vækket var klokken 7 og mente, at nu skulle vi tage op, fordi vi skulle være de første ned i morgenmadsbuffeten. Det gør vi ikke. Og gæt hvem der nu ligger i sengen. Ja, så. Men jeg er blevet klar nu. Så jeg tænker, at vi hopper ned og får noget morgenmad. Og så hopper vi ned i Spanien. Lige præcis, det er faktisk en ret overskyet vejr på en måde. Det var rent.
Altså sådan, det er jo ikke dårligt vejr. Jeg tror bare ikke, solen er vågnet endnu. Men det gør det nok på et tidspunkt. Og så burde jeg nok også. Så nu tror jeg, vi hopper ned og får noget at spise. Det er nemlig mega lækker mad. Så jeg glæder mig til. Virkelig, I kan høre noget fra vinden. Det blæser en lille smule lige nu. Vi er ude på en badebro, og det er faktisk lidt koldt. Men solen er ved at komme en lille smule frem. Og vi overvejer at hoppe i, men jeg tror, vi er lidt nogle bangebukse. Fordi det er altså koldt. Så jeg tror, vi hopper ind igen. Vi har lige været sådan noget, opvarmet vand udenfor. Det var ja, mega lækkert. Det var mega nice. Så nu tror jeg bare, at vi hopper ind i det igen, for der er faktisk mega koldt herude. Men det er sygt lækkert, I kan lige prøve at se. Okay, jeg håber virkelig, I kan høre noget for Har du trykket vinden? Ja, ja. Kan vi så lige starte op? Ja. Det kan jeg ikke se noget. Ja, den er tænkt. Jeg håber, I kan høre noget for vinden. Nej, nu ventede du lige til at stå stille. Okay, er du klar? Jeg er sikker. Nej. Skal jeg sætte min hår op? Nej, bare have den nede, okay. Fordi det blæser lidt. Jeg siger tak for den her gang. Hej, hej.